Podría agregarme a ti. Måske mere der. Hvordan er det altid ved at vise opad? Jeg vil lige at spille det her spil, så skal jeg lige se, om jeg kan få mig ind. Der er der til at sove. Jeg går efter bygningen bag os med grå tag. Yes. Jeg kan ikke se nogen, der kommer ned sammen med os. Der er en masse over Pekchinski. Hjelm herovre er level 1, hvis du skal have. Nej, det er level 2 backpack her. Han sker der jo ikke noget af det her hus, der plejer, der skulle ellers altid være. Nå, så må vi jo gå til det blå hus i stedet. Simon, bro, du kan da level 2 backpack i det her hus i stedet. Er der en heroppe også? Mm. Der er rum. Op ovenpå. Men i hvert fald det var så prik. Hvorfor var det level 2 backpack hen? Shit, jeg var også prikken. Der skulle man nemlig være lige foran. Nå, vi er da pænt godt i cirkel her, kan jeg sige. Okay, hvad fanden sker der, for at jeg bare ikke kan finde nogen våben overhovedet? Fucking lousy shotgun. How do you do it? Not a room. Der er ingenting. Hvis du kommer over, det bliver også lidt under en shotgun, hvis jeg har 5 skud. Hvis jeg finder et våben, der er nede, og det over, så skal jeg have den. Hvad slår jeg på her bakken heroppe en gang? Jeg tror ikke, der var nogen, der landede heroppe nemlig. Ellers har jeg da en granat. Så er der hus indtil det er fest, ikke? Altså, hvad man kan huske, jeg hader huske. Lorte på lort.
Autoshotgun her, hvis det er. Jeg har en vektor og en UMP lige nu. Det vil gerne være, at den er autoshotgun her. Der er sådan en shotgun herovre. Hvor skal vi hen i? Jeg vil prøve at finde ud af, hvad fanden jeg skal gøre her engang. Ja, nu skal du gå. Jeg har tjekket det inden. Nu skal du ind. Hvor er det lidt oppe i sniper tower heroppe igen? Jeg skyder ellers snart over det. Der er en SQS. Hva? Der er en SQS. Seriøst? Ja. Og dig, du har en, du har en riffen. Du er for sjov, du er for sjov, du er for sjov. Jeg ved ikke, du vil sige fuck dig. Ja, på tjenske, det er det næste. Omkring Malta Farm, det herovre. Bil. Var den ikke stille? Jo. Hvor er det løb herovre mod de hus herovre? Yes. Det kom før dig lige. Jeg ser i hvert fald ikke lootet ud af. Når du, hvis du får brug for et ekstra sigt i grund. Jeg har det ekstra mange. Her tog jeg stændigt mærke til AR. Jeg har bare ikke en AR-rifle. Bare snart tænke mig en rifle. Jeg har kun én, så. Jeg tror, det er måske meget bare det, der ligger en gang imellem. Det er fandme også mærkeligt, fordi hun bare faldet i søvn.
course we can finish having to release it from the shotgun setup. Ja. Der er en 16 heroppe til dig, hvis du vil have den. Vil du? Kommer. Og der er et ekstra mag og holografsigte på. Og der er sådan en AK. Jamen, det tager jeg. Det vil jeg ikke. Så kan du lige få den der. Der er lige 90 skud til den der. Jeg har hørt, at du godt kan lide den der, så... Har du nogen skud til den eventuelt? Må jeg se. Okay, jeg har lige en ekstra gave til dig. Værsgo. Tak. Er ikke så? Jo da. Vil du have extended mag på din? Der ligger 90 skud her med mig også, til din AK. Og extended mag på jorden. Nej, jeg tror ikke, jeg rører. Det var alt for det her hus. Er der mange holos? Jo. Nå, nu løser jeg lidt med 16 her også. Fik jeg da mindst en del flere skud til den. Nej, jeg har ikke set nogen endnu. Har du noget vettel, sagde jeg? Ja, holo. Har du noget vettel? Har du noget vettel, sagde jeg? Nej, kun holo. Vil du have et? Nej, jeg har holo på den anden. Mhm. Fordi jeg har to ekstra. Det er da ikke rigtigt, fordi man hører nogle skud sådan. Den dropper derude, kan jeg sige. Så skal vi bare vente her og sådan afvente cirklen, eller? Det synes jeg, vi skal. Det der kommer nogen fra broen af her omkring. Ja, der er bare lang vej derovre. Det er der burde komme nogen. Så det er det rimelig populated område. Ja, men så tænker de, at vi tager og holder her, så kører de sådan op ad her måske. Vi plejer det i hvert fald at gøre, når jeg står her. Men du har et godt sigte på ham, ikke? Jo. Gør vi det. Det var nøjest. Husen var nøjest. Ja. Jeg synes også, jeg hørte en bil. Du er for farm. Ja, jeg er heroppe.
det livet for mig. Så vi behøver ikke at flytte os særlig meget, vi har cirklen. Hvis vi får cirklen igen, så er det også en fedt nok. Det er bare noget lort, så skal vi forbi faren. Jamen, det siger også den her. Jeg har ikke lyst til at gå den over andre større. Det er sjovt, at du slet ikke er kommet nogen bagved os endnu. Så burde der være nogen herovre fra, altså. Nå, vi ser dem. Åh, jeg får lige til. Så skal vi over i de andre bygninger. Det gør jeg i hvert fald. Er det ikke et fugt, som er taget på? Eller hvor vi kan gå op på taget? Nej, der er kun vinduer. Jeg kan ikke sådan et lort i vinduer. Det er det, vi bliver nødt til at gå efter. Det er sådan det, der ligger øverst op. Ah, skal jeg gå med? Bare pas på bakken der til venstre. Ja, det er også sandsynligt. Men det var bedre sigtigt, så du kan bedre sådan en kig. Jeg tror bare, vi skal flytte. Næste cykel, skal vi nok flytte os. Jeg tror, det lander her omkring et eller andet sted, lige midt i det hele. Jeg tror, den kommer til at ligge sådan her. Okay. Måske. Så er det sjovt, at man slet ikke kan se nogen. Der var til den karte, så kigger os lige hurtigt nu. Ikke lige hvad jeg kan se. Jeg tror, de der huse, der ligger derovre på den anden side af os, der tror der er nogen i. Altså ikke over der til venstre, men lige frem. Men du kan se ud af det fjerne. Bil, ja. Det var det der. Ja, det ser jeg. Der er ikke nogen grund til at give os vores position ved. Nå, godt nok sure, hva'? Som de kan finde, når de køber. Åh, for grubber kommer de der. Det går de efter. Åh, tror jeg nok, du kan måske se dem. Hvad for langt ikke? Bil. Og motorcykel. Ja, motorcykel så. De går den anden vej rundt om. Jeg kan høre, de skyder på hinanden op på toppen der. Det må de også gerne. Ja, bang, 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 bang. Det er spørgsmålet, om vi skal... Jeg kan høre en buggy. Ja, bagfra. Der stopper her. Der er ikke nogen ekstra spiller. Der var alene, tror jeg. Ja, hans buggy er der. Hvor fanden løber han hen? Jeg kan lige se, hvor fanden han løber henne. Men det må være her eller et eller andet sted. Det er nede under. Er nede under og sådan noget? Ja. Nej, jeg har set, om han løber over det røde hus over på den modsatte side.
Og lige bag ved os. Jeg vil slet ikke sige fuck. Jeg vil slet ikke sige, hvor fedt du mener. Det er over på den modsatte side. Det er jo også dog, vi går under. Okay. Skal vi tage ham, eller? Næste problem er, at jeg kan ikke rigtig se ham på det her lort her. Jeg kan bare løje med en sekund ned. Jeg tror, jeg går ned under og løje med en speed, når han tager den, så flækker. Skal jeg prøve? Ja, vi er da heldigvis ikke så langt til cirkel. Rigtig mange mulige fuck ham. Han er nede under nu. Han er til venstre for trappen dernede. Han kommer ud nu. Det var han her. Han er bag huset ved skuret. Han er inde i skuret dernede. Der er en skuret, ja. Jeg kan ikke se ham endnu. Han er bag stenen dernede. Fik han. Løb. Det er ikke, hvor du er. Skal vi til at rykke? Vi skal bare løbe, eller hvad? Ja. Vi løber lige bagom, så vi kommer op imod alt den, der var på. Ja, mig det er ikke, at vi skulle opdage, hvad vi kører. Det er dumt. Jeg kigger sådan lidt, det var kigge bagfra. Altså, man kan sige, de to huse her... Jeg kan godt mærke, bare løb, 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 løb. Er det bagfra nu? Jeg er ikke sikker. Jeg tror, det er bagfra. Der er to husene her, der er... Ja. Jeg tror, det er oppe på toppen af bjerget. Hvorfor lader jeg sige, hvor er? Og oh, kom op i det der hus, du måske kunne. Ja, inden jeg der. Ui, au. Han er oppe på toppen et eller andet sted, men jeg kan ikke se ham. Så vi er tæt på cirklen her. Holy shit. Okay, jeg kan se en her. Der er det fede. Øj, jeg rendte ham mega mange gange, man. Rendte ham tre gange, det ved han ikke af. Det var sgu det, jeg så for. Ja, han er oppe på bakken. Rundt om huset. Kom med, kom med, kom med. Det er godt, vi skal fra. Jeg tror, der er nogen på bakken lige oppe foran os.
så kommer vi ind i bush med det her. Der er en til deroppe. Kan vi ikke se ham? Ja. Kan vi skudte efter? Jeg kan ikke se ham. Kan du græde mig? Skal du nu kisse? Vi kan. Hva? Kan du græde mig? Den nødvendige? Ja, han er jo her, han holder øje med dig. Nej, det er jeg kommet ind med dig. Fik han. Skøm nu, please. Jeg kan så dø. Når du kommer op, skal vi bare løbe. Jeg bliver nødt til at tage helt. Gør det nu, kommer lidt længere af. Jeg gør det samme. Jeg skal bare løbe igennem for hver 3-3. Jeg vil da smukke over til vores løft. Så vi skal bare nedad. Så ramte lige kanten af cirkel herude. Det er sgu da sådan. Vi har et par stykker tilbage, ikke mange. Fuck sake. Nu skal jeg bare kravle ind eller hvad. Godt, vi splitter hver dag lidt. Bare lige stadig passe på, fordi de godt gemmer sig ude på kanten af cirkel de andre. Den er ikke rigtig dernede, mand. Ja. Jeg kan ikke kysse ind. Kan lige foran mig. Altså ved træet eller noget? Nej. Han går lidt ned under banen. Han viser sig nu. Ja, der kommer en granat. Ja, jeg dør. Gemmer sig lige dernede. Jeg er inde i cirklen, det er han, ikke? Det er jeg ikke, tror jeg. Han er ikke. Han dør. Han bliver skadet nu, i hvert fald. Han bliver nødt til at dø. Så. Er der ikke kun en mere udover, ja? Jeg er alene mod to, tror jeg. Hvad er det så? Det var så meget. Ja, det var. Jeg er stadig ikke levende. Er han det?
Nej, han er sidder stadig ikke på Teamspeaken. Hvad? Han er stadig på Teamspeaken. Det er han også. Ja, han er død, ja. Var det var den sidste hændende? Åh nej. Oh, shit, shit, shit. Så man er over i den der sten der, eller træet heroppe. Ja, det kommer der sikkert der, tror jeg. Nej, det var han der, hans makker. Han var ved træet, mand. Det manglede kun én, mand. Det bliver med last circle. Man kan ikke se en skid, når man skal over i rullegræs. Nej, men man vil lige vide, hvor det er. Skal du stadig have hjælp, babe? Hvad? Hvad siger du? Ja. Jeg har en halv her, hvis du har en. Kom, 2 sekunder, skal vi spille igen. Jamen, jeg smutter nu. No. Jamen, jeg skal altså ikke rigtig klokken 22 nu. Så, nu er det ellers. Tøs.